Vi skal lave en blomsterknop, og det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Jeg har strikket ind til kontrastfarven, den begynder at vise sig, så nu skal jeg lave en blomsterknop. Det første jeg gør, det er, at jeg vender arbejdet om til den anden side, sådan at jeg har tråden herover fra venstre. Jeg går ind bagfra og laver en vendemaske. Det vil sige, at jeg trækker til, så der kommer en maske med et omslag. Så strikker jeg 2 ret. De 2 ret sætter jeg over på min uldnål. Trækker pinden ud. Folder ligesom pindene sammen. Og griber fat under de her 2 masker. Skal jeg lige have dem strammet lidt op her. Og så vikler jeg garnet rundt om pinden. Eller jeg vikler dem rundt om de 2 masker. Indtil kontrastfarven skifter over til bundfarven. Så skal jeg have de her 2 masker over på højre pind igen. Jeg holder godt fast under dem. Sætter dem over på højre pind. Strikker 1 ret. Vender garnet igen til strikkeretningen nu. Igen en vendemaske. Og så strikker jeg de 2 masker, der sidder på toppen af blomsten. Og vendemasken med sit omslag her strikker jeg sammen. Så har jeg fået lavet en blomsterknop, og nu kan jeg strikke videre i mit forløb med bundfarven.